Velkommen til Dorøstrupgård. Jeg har godt nok glædet mig til at vise dig ejendommen frem. Men nu skal du bare se, den her ejendom den er helt unik og meget speciel. Både fordi der er så meget jord til den, men også fordi du har en bolig, som ja, I vil se på videoen her, er second to none. Alt er lavet fra top til tå og står snorlige i min optik. Og Frederik, som har ejendom på nuværende tidspunkt, har sat det sidste præg på ejendommen. Køkkenet var, da han overtog det. Det samme selvfølgelig også med gulve og sådan nogle ting, jeg siger. Men han har bare formået nu at gøre det til en helt anden type ejendom. En mere moderne ejendom på mange måder, som der er mange, der godt kan lide. Så det vil sige, at du kan jo bund og grund kan du flytte ind i den fra dag i dag. Så fungerer alt, som om du boede næsten more or less i en villa. Forstået på den måde, at det er minimalt, hvad der er vedligeholdelse herude. Og det er ret specielt på så stor en ejendom. Men, og prøv lige at se udsigten her fra både terrassen, men prøv også at se ud over parken også, ikke? Smuk. Jo, og så også de farver, vi har på nuværende tidspunkt, ikke? Der er så meget herlighedsværdi her. Og storhed over tingene også, ikke? Højt til loftet. Jamen, der er ikke noget at komme efter. Kælderen, første ting, den tager vi lige til sidst. Men prøv lige at komme igennem her og lige se stuerne, og prøv lige at se den måde, man har lavet det på. Er det ikke i orden? Og det fortsætter, og bemærker også lige igen gulvene også, ikke? Dejlig spisestue. Der kan man godt holde lidt selskaber her også, jo. Der er plads til et par stykker. Og igen også her, udsigten over parken også, ikke? Og en dejlig pejsestue. Og igen også her har man også formået at få hyggen ind, synes jeg. Man skal ned, og man skal opleve det hernede, for at mærke stemninger hernede også. Jeg synes, det er fantastisk. Op og se på første sengen. Nu har vi så taget den forkerte trappe med skidt pyt. Det går nok. Prøv at bemærke også farverne og den måde, det hele er indrettet på. Og alt det lys, du får ind også. Og en lille gæsteværelse her. Var det ikke så lille? Ja, okay. Stort gæsteværelse. og tilhørende badeværelse. Og more or less alle vådrummene i hovedbygningen her er blevet istandsat, efter Frederik han har overtaget ejendommen. Og god skabsplads både her, god skabsplads her også. Og så er der master bedroom herinde. Om god størrelse, ikke? Og igen også udsigt ud mod parken også. Så var der et lille badeværelse, I også lige skal se her. Måske bare se. Er I heller ikke helt tosset, vel? Og igen også, der har Frederik også valgt at sætte sit eget præg på tingene her også. Hvilket er lykkes, synes jeg, super godt. Både med farvevalget på gulvet, fliserne, men bare det hele. Jeg elsker sådan noget. Og smukt at kigge på også, sammen også med gulvet også. Stor dejlig tør kælder med masser af opbevaringsplads. Hele kælderen nede er der faktisk ikke gjort synderligt meget ved, så den står sådan lidt mere råt, om man så må sige. Men tør opbevaringsplads her og vinrummet aflåst. Det er jo en vigtig detalje. Meget vigtig detalje. Og så er der lige et enkelt, vi kan godt lige vise det. Hvad skal vi godt lige vise? Så er der også god mulighed, hvis man får lidt gæster på besøg til de fire overnat. Ja. Især hvis man har været inde i vinkælderen derovre. Vi kan da godt lige, skal vi lige kaste et blik? Jeg tror ikke, der er noget. Eller teenageafdeling, om man vil. Det kunne også være en mulighed også. Eller en au pair. Ja. Muligheder er der mange af. Skal vi gå udenfor og kaste et blik på tingene? Skal vi ikke gøre det? Yes. Ja. Vi går den her vej rundt. Så kom med. Og herover der er jo plads til 3 biler, hvis man vil det også. Bordene kan køre op selvfølgelig også. Så der er masser af muligheder til bilerne også, hvis man vil det. Om ikke andet skal de køres over de store længere, der var i stedet. Og hernede, stenhuset, som vi har liggende hernede bagved, var faktisk, da Frederik overtog ejendommen i sin tid, en ældre bygning, som vitterligt trængte til en kærlig hånd. Men er nu blevet restaureret, og man har lavet en fin bolig derinde også. Så hvis det er, så kan man jo sagtens bruge flere generationer hernede. Selvfølgelig både i hovedbygningen, men man kan også have nogle, det kunne være teenage-cyklen, det kunne det jo sagtens være. Kunne de bo dernede i stedet for? Eller udlandet, kunne det også godt være. Og så har vi jo hele erhvervsdelen, har vi jo liggende herovre. Kan vi ikke se det fra hækken, men om bagved er der kontor. Super god driftsbygning, og så er der jo en fantastisk jagtstue. Hvad kan du sidde der? 110-120 mennesker vil jeg næsten våge at påstå, ikke? Med stor flot, det pejs i midten, som kører op. Og så der, vi har skovstenen derovre der også. Og så har vi driftsbygningerne koncentreret den vej ned efter, hvor vi har den store hal til maskiner. Hallen om bagved er til, halm, opbevaring af halm for egen marker, fordi vi har jo halmfyr herude også, det er det, der bliver fyret med. Så der er masser af muligheder den vej ned efter os. Men prøv lige at komme med en gang her, for jeg skal lige rundt og kigge på parken, når vi nu er her, også når det er så smukt et vejr. Når vi nu går her, prøv lige at se udsigten den vej, ud over søen. Er det ikke smukt? Det skal så lige siges, det stykke herovre på den modsatte side har i sin tid, efter en del år siden, hørt til ejendommen, men er nu solgt fra, så har ikke noget med Østergård at gøre længere. Men derfor kan man jo sagtens nyde udsigten den vej. Og det, der er så fantastisk, synes jeg, hernede, det er jo, at ja, det er en stor ejendom, knap 170 hektar,
Men havemæssigt eller parkmæssigt vil jeg sige, der er det ikke sådan, at man bliver overrasket over, hvor meget i bund og grund i min optik, der skal holdes hernede. Fordi hvis man ikke overgår at holde det hele, så kan man i bund og grund sætte en robot til at klippe tingene hernede. Så er der selvfølgelig bevares nogle små områder rundt omkring, der skal slås. Men hele ejendommen er i en vedligeholdelsesstand. Både hovedbygningen, driftsbygningerne er faktisk meget, der lige blevet malet her for nyligt her, at du kan flytte ind i ejendommen hernede, og så vil det hele fungere for dig i dag. Jeg vil sige, at det er guld værd, fordi vi ser jo mange gange mange af de ældre ejendomme, især den her type ejendom også jo, at der er vedligeholdelsesgraden på dem er voldsomt stor, og nogle gange så bliver det næsten for meget, og der er jo mange, der ikke rigtig kan overskue det. Altså, så bliver det jo et kæmpe projekt, og det bliver jo et livsvarigt projekt, end du har set om. Men det føler jeg ikke, at det er her på nogen måde. Og prøv lige at se de smukke gamle træer også, ikke? Både hernede, her, det store vi har hernede stående nede også, ikke? Så det er en unik perle, og det er en unik mulighed. Det er jo ikke noget, der kommer til salg så ofte. Mange gange så bliver det jo også lidt i generationerne eller i familien som sådan, ikke? Og så bliver det jo handlet internt den vej der. Men nu har Frederik valgt at gå ud i markedet med den igen her. Så lad os nu se, om vi ikke kan finde en køber, der sætter lige så stor pris på tingene hernede, ikke? Prøv lige at se en gang. Er det ikke en fornøjelse? Men det var terrassen, vi kom fra. Prøv lige at komme ned og kigge en gang. Jamen, der er ro og fred. Og det, der er så vildt med den her ejendom, det er, hvad tager det? 20-25 minutter, en gang, så holder vi den på Rådhuspladsen. Ja. Så længere væk er det altså ikke. Og det er det, der er mange, der glemmer. Selvom den har det postnummer, den har, jamen altså, du er hurtigt inde i København. Præcis. Men prøv nu lige at se her. Er det ikke pænt lavet? Jeg synes, det er så nydeligt lavet. Og ingen skruer. Og der skal ikke meget fantasi til for ligesom at forestille sig lidt, hvordan man kan sidde om sommeren og hygge sig her. Sidde og kigge ud over søen. Prøv at se, de løber derovre fasanerne. De løber over i, hækken alle sammen. Jamen, man behøver ikke gå så langt. Man kan bare sidde og skyde herfra, hvis man vil det. Men er det ikke smukt? Og prøv at se, og terrassen igen også. Markise, man kan købe det også jo. Og det, der er dejligt, synes jeg, med den der også, den ligger så tæt på køkkenet. Du kan ikke gå så langt. Du kan faktisk bare lige gå ud fra køkkenet, når man har gæster på besøg også. Ja. Fantastisk ejendom. 81 millioner. Men der er også 168 hektar. Og hvad er det? Knap nok 570 kvadratmeter beboelse, ikke? Så. Okay, perfekt. Tak for turen. Ja, velkommen. Velkommen. Hej.